Slow ass bitch. Der er sgu også hurtig aim, der er en sight på den alligevel. Prøv at skifte fra pistolen, og så over hurtigt til riflen. Og så hold sigteknappen ind, når du gør det. Kan du se det? Det er sgu da vildt nok alligevel. Prøv at købe spil til mig. Du har spillet, bro. Og alle DLC'erne og så videre. Easy, easy, easy. Hvad er det? AMD users, vi sidder og venter på, der skal jeg have. Det er sindssygt tid, der. Det er stadig sjovt, det spil er det eneste, som min computer har problemer med at køre ordentligt. Det er mærkeligt. Jeg skal lige give op sidste langt, så der kommer nyt derinde egentlig. Full screen 2K. Bro, ATV. Nej, jeg køber et køb. Easy, vinde, vinde. Efter hvor det langsomt, vi skal have. Men det er stadig hyggeligt. Det er Serum, der er anbefalt det. Ja, yeah, men jeg... Nå, men man sagde gammel, at get good. Altså, get good at die trying. Skal vi Alice? Er der Darryl? Ja, det er armor. Fuck me, ja. Yep. Jeg kan ikke lege med ham. Den skal bare have 2 flygt i stedet for 10 gange eller noget. Selv mit pænt upræcist. Godt da med. Ja, der kan jeg miste, at jeg ikke har skudt på et night mark. Du kan godt reload den her tid, der er uden at miste at skudt. Yep. Nu spurgte du ikke at parachute på. Ja. Finder lige ud af, at jeg får på en hårdmåde. Ja, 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 det finder jeg også ud af den anden, da vi døde, da vi hoppede ud over klippen der. Der er lidt liv på det her. Altså, Alice, er det tættere på, eller hvad? Ja, der er det. Nej, jeg løber bare derovre. Ah, semi. Der er bare Alice, jo, det er... Jeg løber mod Alice så. Man løber, hvor skal man løbe langt ned for at møde nogen? Jeg har ikke glemt at cancele de hunde, der de er. På vej frem. Enig. Hvad siger du? Er det din høns? Ja, det er min høns, ja. Hvorfor alle sagde? Det er lidt blanchet. Men jeg er sgu glad for, at de vente det overstået, som folk, der spiller single solo, de kan self-press og smadre for lige pludselig igen bagfra. Jeg har så ikke oplevet det her self-press endnu. Og det har jeg sgu oplevet. Det var AIDS, det der. Eller jeg har noget snus herhjemme. Noget, du kan bruge til noget, måske. Så skal jeg lige det. Noget snus. Nej, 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 fandme. Det er okay, fandme. Det er bare fordi, det er sådan noget lidt for mildt til mig, eller hvordan du vil have det. Hvad er min lillebror, hvad har du for? Ja, ja. Det er jo af med det. Jeg skulle hellere købe det der Ace, der det smager sgu meget bedre, synes jeg. Så er det mere knald på nikotinmæssigt også.
tager jeg købe 5 pakker. Ja, det er lidt bandsigt, der hun er med. Ja, ja. Og hende her, heksen her, hende er stormen igen. Næsten over ved dig. Ja, jeg sidder og trykker C for at komme ned i hook. Ej, det er sgu reboundet. Det er kontrol med mig, det har altid været alle spillet. Og så se for, hvad er det, prone. Der er en hen dernede, eller hvad det er? Det er ikke prone. Har du noget kastet ind? Nej, jeg har en choke. Det er for det eneste. Jeg har en granat. Pas på. Shotgun! Ja, yeah, mand. Kom så, kom så, knep hans far. Ja, oh my god. Thank you for playing. But all the Madagadi, you suck. I did you knifey, knifey. No problem. Ooh, shotgun boy did Lando play. All the Madagadi, you suck at this game. I kill you, no problem. You read our school now, huh? Smid en trap derovre. Er det mig, der har de åbent den her dør, den her? Det har de. Jeg synes ikke, der plejer at være så stor gap i. Hvor er det gamle vanske, jeg skal loot ham, så jeg kan få mine mere. Fucking okay. Det er en choker, eller hvad? Ja, det er en choker. Du kører bare ud af det, gør du ikke? Åh jo, det er alt eller andet. Jeg kigger. Ja, hold da der. Langt ud, eller hvad? Ja. Lidt ligesom ud til den der, hvad hedder den der. Så op og camp, op og camp, eller hvad? Jeg kan ikke bodyblock dig. Fuck, jeg tager bilen. Jeg var ædret mål på det her site der, hva'? Øj, men det er langsomt her i. Ja, headshot. Han sender scope på, det er svin, det er derfor. Nu er gangen, han rømmer klods af. Ja. Skyd tynden, hvis der er. Han står nede på trappen, nemlig. Han løber mod højre, kan jeg se. Der var jeg sidst set. Han er nede. Oh, hello, my friend. Where are you from, my friend? Oh, you did. Oh, oh my god, learn to play faggot virgin nut camber. Oh, my god, suck a penis. Oh, my oh god. My god! It was like, where is the challenge? Hvor fanden ridser jeg ikke hans sin ven for? Det skulle være mærkeligt. Nej. Så er det, du tabber ham. Nej, det var ham, der fik mig. Det var ham, der tabte. Nå, jeg tror, du headshotte ham også. Eller en af hans venner. Det er sniperkrig, jeg skal bare extract hernede i stedet for. Jeg hører det op. Kigger lige. Yeah.
Uff, jeg går og giver token, så jeg kan self-res. Uff, nå nej. Ja. Jeg tænker på blod, hvordan den kommer. Yes. Sexy. Jalen bossen er nede, hvis han er, så tager vi ham, så han ikke er, så løber vi extraction. Okay. Ja, det er sgu en fin måde. Ja, I knew what to reload it now.